Augustinsson slynger den helt over bagerst, hvor der er masser af ravage. Et fint hovedstød, 1-0 til FC København. Produceren fanget på mellemhånd. Federicos fans har gang i drømmen om et Champions League-gruppespil på længere sigt. Og ved du hvad, det er bare en drømmestart. Den der hætter tilbage. Og keeperen, jeg tror simpelthen ikke, han kan se den herfra, står også med solen ind i øjnene. Jeg tror faktisk ikke, det er der problemet kommer med. Han står alt for meget over mod forreste stolpe. Det er dårligt, fordi det ved du hvad, det er langt ude fra, at han